jeg tager lige og vækster. Upti. Det vil bare dumpe alle pengene i. Jamen det er også det jeg gjorde, men jeg vækstede lige 100 kover, der lå i kisten op til en sømand. Det gør man bare ved at tage de 100 kover i sin inventory, og så går du bare ned. Eller så crafter du lige meget hvor. Ja. Nå, hvad er der at lave sådan lige nu, mens vi venter? Fjerne gravstenen. Ej, de er ellers så pæne. Kan man fjerne dem? Med en hammer. Åbenbart. Jeg vil også have en hammer. No, jeg var der. Det var du så åbenbart ikke, vel Mathias? Det står der i hvert fald, jeg ikke var. Hun er væk. Jeg har to. Jeg har en tombstone. Den vil jeg placere op i mit kammer. Åh. Oh. Synes jeg, det er vigtigt. Jeg hører stjerne. Ja, jeg kan godt se den lidt til højre. Er til højre? Nej, jeg skyder han. Eller, jo til højre. Jeg løber ud af handen. Jeg kan godt lide mig til. Hvem vil gerne? Hey, hvad siger din sted? Hvem vil gerne lave magi? Det er der ikke noget. Alle kan lave, eller... Nå, jeg fik stjernen. Ej ja, det er da altid noget. Mm. You were slain. Hey, Seth. Hold. Hey, Mathias. Kælder. Det er utroligt. Nu dør jeg også. Jeg prøvede. I hærdigt at slå de zombier ihjel. Ah, Christian, jeg ved hvorfor du ikke kan lave briller. Hvorfor? Der skal stå en stol op af vores brygbench. Hvorfor skal der stå en stol op af den? Bare fordi at briller kræver håndværk. Ja, du droppede så lige dine to lenses, men fair nok. Hvorfor fjerner du hele gulvet nu? Jeg fandt den selv to lenses. Hvor tror du? Altså, briller gør intet. Skal ikke have et jordgulv, vel? Jo, en jordkælder. En jordkælder? Det er så hyggeligt, Benjamin. Det er vores vinkælder. Der er som regel ikke jord i en vinkælder, Mathias. Jo, i den her er der. Du må ikke sige samme tankegang. Det er samme fucked up tankegang. Det er da lige meget, om den er fucked up eller ej. Hvorfor er vores workbench? Er vi ved at lave kælder? Jup. Fantastisk idé, det der, Mathias. Fjern den, hvor vores dør stod på. Nå ja, jeg har skudt min boomerang, så hvorfor render jeg rundt og laver det der? Du har tre liv tilbage. Jeg laver lige en sikkerhedsforanstaltning. Ikke nu. Har jeg ikke døren på mig? Nej. Jeg vil have en ordentlig hæl. Værsgo, Martin. Eller hvad? Jo, jeg har. Med jord og tiki torches og helt lortet. Hvad skal gulvet være lavet af, Benjamin? Træ? Jeg havde forestillet mig noget sten. Har jeg noget sten på mig? Jeg har noget sten på mig. Hvor mange sten personer, der hedder sten, kan du finde? 43. Nå, det var en lærblok, vi brugte. Det skal jeg ikke bruge. Dirt. Dirt. Benjamin, skal jeg lave stentag? Eller sten gulv? Ja. Men du må godt lave det om til de der bricks. Så skal du så bare lige op til fortune. Ja, du skal lige op til der, og så craft dem op. Eller det du kræver. Grey brick eller red brick? Jeg kan lave begge dele. Lav dem grey. Der er kommet slime ind. Ja, jeg skulle til at sige, der kom kraftedende slimes ind igennem vores lykkikshul, Christian. For helvede, Martin. Hvad? Det er dig, der har lavet hullet. Hvad fanden kom de igennem der? Nå, men jeg lægger et lag grey brick. Husk at gøre sådan, så I kan komme op igen, ikke? Og så synes jeg, at gulvet herude skal være rød brick. Kælderen der, det skal være noget, et red brick gulv. Aftale? Ja. Færdig.
Vi skal bare bruge en masse lær. Godt, du skal bruge en masse lær. Jeg har 30 på mig. Der er en, der røg ud samtalen. Er der det? Altså, jeg kan høre både Benjamin og Mathias. Yep. Ja, jeg kan høre Christian. Præcis. Christian røg. Yep. Det var da alligevel et pænt stykke tid, vi fik ned. Fy mig. Ja, vi fik da bare videre. Ja, lige indtil videre. Jeg skal ikke gøre en ski til at starte. Det er den spændende, mest spændende start. Jeg håber, jeg bliver ved. Med at se i serien. Åh ja. Fuck! Hvad har du lavet, Martin? Jeg vendte stolen forkert. Du skal kigge den modsatte vej af, hvilken vej du vil have den til at vende. Så sådan her. Ja. Sådan det. Nu kan man lave briller, tror jeg. Goggles, equipable, one defense. Ej, han disconnected med mine briller. Oh yeah, oh. I'm a rockstar. Get your game on now, yeah. Så lavede jeg en tiki torch. Glow stick. La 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 la. Du kan også lave sticky glow stick. Det var bare noget, du gav mig til mig, så. Gav jeg dig glow sticks? Ja. Hvor gav jeg dig glow sticks? Lige nu. Så er det fordi, jeg tabte dem. Ja. Yeah. Jeg har en svamp. Jeg vil se, hvad jeg gør med den svamp. Du vil spise den. Det er med at smide ting. Hvad laver du, Mathias? Ved kælderen. Døb. Stor en kælder. Vil lave etagekælder, eller vil du bare lave et stort rum? Etagekælder. Det var bedre, fordi så er vi til kister. Nå, ved du hvad? Jeg vil gå på, hvad jeg nu vil lave. Derbjagt. Ud og se, hvad jeg kan finde. Så, hvis du mangler noget, så giv mig et ring. Ling. Hvad mangler du? Jeg vil bare høre, hvordan det gik. Så mangler du heller ikke noget. Nej. Hvad hedder man det? Ja, jeg sagde, hvis I mangler noget, så giv mig et ring. Jeg mangler at snakke med dig. Nå. Du mangler stadig ikke noget. Jeg mangler dig. Seth drukner sig selv. Det lyder ikke, som om han er en særlig smart person. Man kan ikke slå ham ihjel. Medmindre man får en... I har set, der hedder accessories ude i hjørnet. Mm. Eller ude i højre side. Det er til alle dine lucky horseshoe og hvad du nu finder. Men der er en, der hedder Voodoo Doll. Når der er den ekip, så kan du slå mig ihjel. Det er bare sådan en for sjov item. Mm. Det er en meget god idé, synes jeg. Er det en god idé at slå mig ihjel? Nej, altså det er en for sjov item, hvor du kan få lov at slå mig ihjel. Jeg ved det godt. Fordi der er så mange, der har været så irriteret af, at han går i vejen, fordi han bare render rundt. Og ja, den der slime begik lige selvmord. Det var sådan noget... That's just the way I slime. I don't want to live anymore like a slime. Runny mo. To slimy mo. Love. Det var ikke mange spændende ting, der fandt i de kister. Nej, det var godt nok ærgerligt, var. Jeg har fundet kover. Har du fundet kover? Yep. Jeg har faktisk 7 koverbars på mig. Lad os se. Lad være at lave tools af det. Okay. Kun lave armor. Ved du, hvorfor du ikke skal lave tools? Fordi de kan sætte gode. Fordi du har dem i forvejen. Ah. Man startede på et tidspunkt med wooden. Så blev du opgraderet til kover. Ja.
Hvorfor ved jeg godt nok? Mathias, prøv at kigge ned. Kan du se det der øje, der bare hopper fra side til side? Au, jeg fandt en kiste. Hvad er du for en kiste? Hvad laver du, Mathias? Jeg skubber til min mikrofon. Det kan jeg høre. Ah. Jeg har fundet iron bars. 37 shurikens. 5 lesser health potion. 1 shine potion. 16 silver coins. 18 torches. Og 36 throwing knives. Mathias, hvorfor throwing gør du det med det der, når vi alligevel skal lade om til noget andet? Fordi det har jeg lyst til. Okay. Det er et meget godt argument. Det er et fast argument. Du ved, hvad du har. Du ved, hvad du tænker på, skulle jeg sige. Jeg siger, hvis du ikke ved, hvad du tænker på, så har du et problem. En tyver for dine tanker. Jeg vil gerne have en tier. For mine tanker? En 20 for dine tanker. 10 kroner! 5? 12! Hvad? Ja. Ligesom Benjamin, der prøvede at putte den ned af for nylig. Jeg kan ikke engang huske, hvad det var til. Det var virkelig mærkeligt. Jeg har fået en kiste med en masse jern. I don't wanna die now! But in the end, doesn't even matter. Jeg synes altså, det er lidt irriterende, at spillet forstår stereo forkert. Gør det? Ja, de ting, der sker til venstre for mig, afspiller den i højre ørekop. Og ja, jeg har vendt nu rigtigt. Skulle lige til at sige. Jeg har fundet glass bottles. Hvad er det? Glass bottle. Hvad kan du bruge det til, Mija? Potions. Det lyder spændende. Ej, hvor spændende. Der er faktisk nogle ret sjove potions i gang, mand. I found silver coins again. You found silver coins again? A night owl potions. Oh, you silly bugger. And wooden arrows. And 5 grenades. And a wooden boomerang. You know what I mean? Yeah. Nice. Og granater, håndgranater. Det er effektivt, der. Det er teamwork, det her, Mathias. Yep. Ja. Hvad har du nu lavet? Jeg ramte bare en slime, mens den var ved at hoppe, så sagde det bare BIU! Og den væk. Hvad så, sker der noget spændende? Vi er ved at grave kælderen ud. Spændende. Nej. Så mit, det er mere spændende, hvad? Ja. Vi sidder nede i det jordhul. Og graver kår. Nej, det er jern. Good. Kister! Jeg har fundet swiftness potion. Taylor swiftness. Bad pun of the month. Hvad er det der, som man kan hoppe igennem? Platform. Nå, hvor er det så? Og dem er dem der. Nå, det er bare sten. Åh. Au. Nå, det gik ikke engang ondt. Det er bare. Uh.
Hvorfor placerer du det dernede, Mathias? Prøv at se. Hvordan fjerner jeg det igen? Amatist. En hammer. Ah. By the way, hvis I finder sådan noget som amatyster og sådan noget, ikke? Mm. Mind det. Mm. Man kan bruge til at lave lyssvær. De er herre gode lyssvær. De skader fucker meget. Og så bestemmer den krystal, man bruger, farven på lyssværet. Så du kan få, hvis du bruger amatyst, så kan du få lilla, og hvis du bruger rubin, får du rødt. Safir får du blåt. Mm-hmm. Hvordan laver du alle de der sten der? Du skal bruge stone. Ja. Sjovt nok. Og så er det bare grey bricks. Nå, man kan bare... Okay. Færdig. Men jeg vil hellere have, at du laver stone walls, faktisk. Åh... Jeg laver lige 50 af dem. Du kan altså også lave stone brick walls. Så lav det i stedet. Hvordan laver jeg walls så? Du crafter dem endnu en gang. Jamen jeg kan jo ikke. Der er ikke, det er ikke i menuen. Du smed min forge. Sorry. Nu var der lidt mere. Nå, okay. Stadig ikke. Jo. Grey brick wall. The great brick wall. No, grey brick. Gay brick? Jeg skulle lige til at sige det. Hvorfor laver du nu det der, Mathias? Var det ikke det? Nej, det var ikke det. Mus, bevæg dig, inden jeg dør. Så må det være den der. Hvorfor er der så mange slimes det her? Det er jo sindssygt. Jup. Yep. 8 lige helt stille og roligt, mange noget silver. Hej ho, silver away! Og jeg kører der en orm lodret imod mig. Igennem luften, kunne jeg bare se den falde sådan. Næh! Men sådan bare tænkte, ham skal jeg ærmame slå ihjel. For det har den lyst til. Ja, det gør den sgu nok også. Åh, den der slime slår lige guldfisk i ad. Suicide slime! I found gold ore! Sygt. Jeg kan da ikke allerede være lidt tør. Nå, okay. Jo, det var jeg. Du er jo også løbet tør. Det er langt. Gå nu væk, din slime. Nej, slime. Nej. Nej, du bliver der nu. Nej, gå nu væk. Og dig, slime. Du bliver... Nej, du er en gul slime. Hold dig nu fucking væk. Åh, du får lige på en kæmpe stor blok guld. Er nattet det? Det er nat. Må jeg få lidt hjælp her, Mathias? Nå. Det er ikke sjovt med de der ice, der de hopper. Og med hopper, men altså glitch hopper. Glitch hopper. Så Martin, så er killeren også færdig. Hvad skal vi så lave?
ved jeg ikke, jeg er død. I don't know. Jeg vil gerne have jer til at mine noget med mig, men Men hvad? Men jeg kan høre en shooting star. Uh. Jeg kan ikke høre den lande, så jeg ved ikke, hvor den er.